I kan lige se den lidt mere up close. Vi har fået poolen op. Alkohol, du ender med at smadre den. Den er dårlig. Så gør det selv. Ja, det er virkelig ikke særlig stabil. Hello guys. Det er onsdag i dag. Klokken den er 9.19, og jeg står lige og skal til at farve mine øjne på, fordi jeg sådan begyndte ikke at synes, det er særlig nice at gå med mascara. Men jeg kan stadig godt lide at sådan få lidt farve på mine øjenvipper, fordi ellers er de seriøst helt blondt. Så det tænkte jeg lige, at jeg vil gøre nu. Og her i dag, der skal vi nemlig til The Weeknd-koncert. Så det bliver mega nice. Jeg kan ikke lige huske, hvad klokken det er, men det er i hvert fald i aften. Jeg tror, det er sådan noget klokken 5, ligesom da vi var til Harry Styles, så vi skal afsted. Men nu vil jeg lige få farvet mine øjenvipper. Og jeg bruger egentlig bare det her, sådan nogle Reflectusi. Jeg aner ikke, hvordan man udtaler det. Og så bruger jeg ligesom den her, den skal man lige bruge sammen med den her. Så putter jeg det bare på, som var det mascara. Nu skal jeg så bare lige sætte en timer på 10 minutter, så skal jeg så tage det af bagefter. Jeg har lige fået taget det der øjenvippehalløj af, og så har jeg lige fået lagt lidt makeup. Bare lige sådan lidt blush og lidt oven på mit akne, fordi seriøst, for tiden ikke også er det bare gået seriøst så meget amok sådan her nede ved min hage, ikke? Men jeg er kommet på nogle aknepiller, som forhåbentlig skulle hjælpe. Jeg har været på dem i sådan 4 uger nu eller sådan noget, og man skulle vist se sådan store resultater inden for 6 uger, og hvis man ikke gør det, så skal jeg nok på de der isotretinoin-piller, som er sådan ret voldsomme. Og der skal man også ind og få taget blodprøver sådan en gang om måneden, tror jeg. Men indtil videre er der ingen forskel, så jeg ved ikke, om jeg ender med at skal på dem. For det er bare sådan, nu vil jeg godt bare have det væk, fordi det irriterer mig bare freaking meget. Okay, jeg tænker lige, at jeg vil finde mit outfit for i dag. Det skulle være rimelig varmt, også sådan her til om aftenen, fordi det er jo først cirka klokken 5, at vi skal til The Weeknd-koncerten. Men jeg tror stadig, at jeg bare skal sådan ikke have særlig meget på, fordi da vi var til Harry Styles for ikke så lang tid siden, der lignede det, at det skulle til at blive ret koldt. Men så endte jeg med at have det sygt varmt derhen alligevel, og det er det samme sted, vi skal til koncert. Så jeg tror lidt, jeg går med de her jorts, som jeg har købt i Wasteland genbrug. Og skal vi så bare sige min iconic t-shirt? Eller hvad gør vi? Den her kunne være ret cool. Også fordi den har lige lidt sådan længde på ærmerne. Men man kunne også sige Twilight t-shirt. Så det må jeg lige finde ud af. Oh my god, hvor skal skraldemændene lige komme nu? Kan I høre det, folkens? Jeg tænkte, at jeg ville lave lidt videre på det her hækleprojekt, jeg har begyndt på. Det er sådan, jeg har lavet sådan en her bold af sådan scrap yarn. Jeg ved ikke, hvad kalder man det på dansk. I don't know. Garnrester. En bold af garnrester. Så hver gang jeg ligesom har haft lavet noget med garn, hvor jeg har skulle klippe nogle stykker af, så i stedet for bare at smide det ud, så har jeg puttet det ned i sådan en lille krukke, og så efterhånden så har jeg sådan sættet og bundet det sammen til den her garnnøgle. Der er også noget af det, de får genbrug, fordi jeg fandt sådan en pose med sådan noget genbrugsgarn, hvor det bare var sådan nogle små stykker. Og jeg synes bare, det kunne være mega fedt at hækle med sådan scraps. Så jeg er i gang med ligesom at lave en lille boleo. Jeg ved ikke, om det ser mærkeligt ud. Det minder mig lidt om sådan, når man ser sådan noget plastik netagtigt, der ligger på bunden af havet. Det giver mig lidt den vibe, men altså, det er sgu da meget cool. I kan lige se den lidt mere up close her. Så den skal ligesom sidde sådan her. Men jeg ved bare ikke, om jeg synes, det ser fedt ud. Eller om jeg skulle have lavet sådan hullerne større, så det ikke er så tæt. I don't know. Nu er jeg jo ligesom gået i gang. Og vi har fået vores hængekøje sat op udenfor, så den tror jeg faktisk lige, at jeg vil sætte mig lidt i, og så vil jeg hækle videre. I kan også lige se, at vi har fået poolen op her for et par dage siden. Der er lige sådan noget plastik over, for der ligesom ikke kommer ting ned i, når vi ikke bruger den. Sådan blade og sådan noget. Men vi har også fået hængekøjen op, så der vil jeg sætte mig over nu. Man ved aldrig, om der kommer edderkopper. Jeg er dårlig til det her. Halløj, du gamleste jæsen. Er du så god pige? Hva? En træt lille tøs. Jo, alkohol, du ender med at smadre den. Maja, Holly, vi skal til at lave tun sushi. Så kommer jeg med en lækker tun. Fuck, så klamt ud. Prøv lige at se den her lækre sag. Ej, det her er noget gratværk.
Like for real. Hvor dårligt. Så gør du selv. Det er meningen, at man ligesom skal lave sådan nogle tynde slices. Og det er nemt i starten, men når man så kommer ind til midten, hvor der er meget af det her sådan våde snask, så er det bare umuligt. Vi putter bare bekanters på den her, så slicer vi den. Så laver vi sådan nogle små firkanter, så kan vi... Dem æder du bare, for jeg vil kun have det, der er flot. Okay, jeg har lige lagt agurkerne ud sådan her, så de ligesom hænger sådan lidt sammen. Holly, hun har selvfølgelig lige lavet lidt hapser ud af det andet. Så sådan en agurk fast mellem min tær. Hvad? Det jeg var ved at sige, det var bare, at nu smager jeg lige det her pikantost på. Så kommer tunen sgu på. Og så går vi også lige ind med lidt majs, for lige at friskne det lidt op. Hashtag Gordon Ramsay could never. Okay, det er nu, det går løs. Vi skal til at wrap den op. Fuck, lyden er klamme. Fuck, det lyder klamt! Ej, der er for meget fyld i. Jamen, det var, jeg sagde, du ikke skulle putte hele tunen i, og du var bare sådan, jeg putter hele tunen i. Fucking god sushi-rulle. Den er jo himmelsk fantastisk. Gå i her nu. Tag en big batch. Så vi har fået lavet lidt tun sushi, og så har vi også lige taget pølsehorn. En som watermelon. Og Holly har fået nællefeber. Så hendes ben, de klør. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet, men hun har fået... Det ligner nærmest sådan lidt skoldkop-udslæt-agtigt. Skal vi høre The Weeknd-musik? Ja. Lige for at komme i stemningen. Jeg er virkelig ikke særlig stabil med speedfinden. Nej. Klokken, den er 4:30, vi er til at tage afsted til The Weeknd nu. Da vi var til Harry Styles, det var det samme sted, men der tog vi første sted klokken 5, tror jeg. Så vi tager lige en halv time før afsted den her gang, fordi sidst vi kom, der var der seriøst freaking lang kø. Vi gik ligesom forbi en sygt lang kø, men der skulle vi ikke ind. Vi skulle ind et andet sted, hvor vi kunne gå sindssygt hurtigt ind. Men den her gang har vi fundet ud af, der hvor vi ligesom skal gå ind, det er der, hvor der var sygt lang kø sidste gang, så... Nu tager vi lige en halv time før afsted, fordi det kan godt være, at der så kommer til at være lige så lang kø. I skal også lige se Holly's makeup. Nu har lavet et T og et W for The Weeknd. Og vi tænker den her gang at tage Uno med, fordi vi sad sidst til Harry Styles lige ved siden af nogen, der sad og spillede kort. Så det skulle da få. Ja, så det tager vi også med, så vi lige kan sidde lidt, fordi vi kommer sådan okay tidligt i forhold til, hvornår han jo kommer på. Is there anybody from Copenhagen here tonight?